Se hvor vi er. Fuck, det er flot det her. Så er der prawns. Godmorgen. I dag der er det den 20. oktober, og klokken den er 12:44, så det er faktisk ikke rigtig morgen længere. I dag er det simpelthen blevet dagen, hvor jeg rejser til Spanien sammen med min veninde i 2 måneder, så jeg tænker selvfølgelig at tage jer med. Jeg ved ikke, om jeg kun vlogger i dag, eller om jeg faktisk også vlogger måske i morgen eller de næste par dage, så I må bare se videoen og se, hvad der sker. Lige nu der sidder jeg bare og arbejder, og jeg skal faktisk også arbejde videre, efter jeg lige har snakket med jer her. Men ja, det har jeg egentlig gjort størstedelen af dagen. Jeg spiste lige morgenmad sammen med min far. Han havde været så sød at handle ind, så vi fik lige en lidt større morgenmad, end vi plejer, men det var sidste gang, jeg skal spise morgenmad, når jeg rejser. Jeg skal egentlig afsted her fra lejligheden cirka 4:15. Så mødes jeg med min veninde der 16:30, og så skal vi egentlig bare igennem check-in, security og så videre. I kender nok proceduren, og så flyver vi egentlig klokken 19:10. Det er jo lige oven i aftensmadstid, så jeg tænker også, at vi nok finder noget mad ude i lufthavnen, hvis vi har tid til det. Og ja, så skal vi egentlig bare afsted, og så lander vi i Malaga klokken 23, hvorefter vi bare skal ud til den lejlighed, vi har lejet. Og så må vi virkelig krydse fingre for, at der er en lejlighed. Vi havde nemlig hørt om nogen, der var kommet derned, som havde lejet en lejlighed, og da de så var kommet frem, så eksisterede lejligheden ikke. Så vi krydser virkelig fingre, ellers er det lidt et lortet tidspunkt ikke at have noget sted til hen. Men ja, så må vi jo lege et hostel eller noget, og så finde på en anden løsning. Men vi har allerede lagt omkring 10.000 kroner hver i den, så ja, jeg håber virkelig, den er der. Jeg vil faktisk ikke snakke så meget mere nu, og så tænker jeg egentlig bare, at jeg vil opdatere, når der sker noget mere spændende. Så nu sidder jeg bare og arbejder på min computer. Og jeg skal faktisk til at have et opkald med en kunde, så jeg tænker at sidde og style hende, og så kan jeg da filme lidt af opkaldet, og så kan vi se, hvordan det går. Jeg havde også seriøst, når man tror, at folk de tager telefonen, og så tager de det bare overhovedet ikke. Så som I kunne se, så ville min kunde ikke lige snakke med mig. Nej, hun havde nok travlt med noget andet. Så nu der skal jeg faktisk lige sidde og putte nogle ekstra forslag ind, og så sender jeg hende en sms, hvor hun kan gå ind og trykke ja nej til de forskellige ting. Dog er den her kunde en lille bitte smule besværlig, og hun vil godt se det i outfits. Og det ville jeg jo ligesom kunne fortælle hende over kaldet, men det kan hun ikke rigtigt, når hun bare ser itemsene enkeltvis. Så jeg håber, der er noget af det, hun kan lide, og ellers er det jo lidt hendes egen skyld, kan man sige. Hvad skal jeg mere putte i? Ej, jeg er seriøst blevet så snottet, jeg ved ikke, hvad der sker. Godt, jeg skal ned til varmen. Fuck, jeg glæder mig. Ej, det var også bare sådan i går. Det var sådan okay lækkert vejr, fordi solen skinnede, men det var hundekoldt. Så jeg har aldrig nogensinde glædet mig så meget til, at jeg skal ned til 25 grader. Undskyld. Jeg ved godt, I er misundelige. Nå, men nu er jeg sådan set færdig med at arbejde, så nu vil jeg bare lige gå ind og få pakket det sidste. Jeg mangler sådan set ikke at få pakket det store, men jeg skal lige have pakket min makeup og lidt hudpleje og sådan lidt ned, som jeg har brugt her til morgen. Ja, så mangler jeg faktisk ikke rigtig noget. Så skal jeg bare afsted. Jeg håber, det hele kan være her. Ej, jeg tror, jeg bliver nødt til at udvide den her kuffert, fordi den er overfyldt nu. Ej, det dur jo ikke, det her. Jo jo, men jeg kommer ikke til at kunne shoppe, det er helt sikkert. Ej, for helvede, Laura. Ej, det kan jeg ikke. Ej, jamen jeg vil jo godt have det hele med. Det var sådan lidt mere besværlig pakning, end jeg lige troede. Jo, det kan jeg godt. Ja, ja, ja. Jeg tror sgu næsten de begge to kan være der. Se nu. Ja. Woo! Oh. Jeg behøver da slet ikke gå i fitten mere. Så. Ja. Som I kan se, så har jeg altså lige skiftet overdel, og det er fordi, jeg skal til at i gang med at lave en julekampagne for Essie. Så jeg tænkte egentlig, at den her sweater var sådan rimelig julet. Det ligner sådan lidt et juletræ måske. Og det er egentlig bare en kampagne, jeg skal lave for dem her på TikTok. Jeg har lidt et forsøg, føler jeg, for jeg har altså ikke tænkt mig at tage de her neglelakker med til Spanien. Så hvis min video ikke bliver godkendt, så er jeg lidt fucked. Så vi krydser fingre for, at det går godt. Så blev jeg egentlig færdig med at filme kampagnen her, og jeg har fået lavet mig nogle julenegle. Dem tænker jeg lige, at jeg skal fjerne igen, fordi det er altså ikke jul endnu. Men jeg skal vist også tage ud af døren faktisk, fordi jeg skal til lufthavnen. Min mor, hun er lige kommet og holder dernede, så hende skal jeg lige ned til. Men min far er ikke kommet hjem endnu, og han skal lige hjælpe mig med at bære tingene ned, så ja, det hele bliver lidt stress, tror jeg. Jeg skynder mig lige at få gjort mig klar, og skal også lige have skiftet tøj. Jeg skal ikke have den her på i lufthavnen, og så må jeg egentlig bare smutte afsted.
at vise, hvor vores check-in er nu. Mm. Der står 16:40, 16:44. Det lyder ikke, at man kan. Ej, hvad er det for noget, altså? Der har vi ham. Vi venter på, at vi kan tjekke ind med vores bagage. Vi har pakket lidt for meget med. Jeg tror, jeg har 25 kilo. Tror du? 10 kilo i den der. Ej. Så er vi på vej, og vi skal simpelthen have mundbind på. Det elsker vi da bare. Vi ses på den anden side. Se, hvor vi er! Så er vi kommet til lejligheden, og vi kom i går ved en 00:30-tid, ja, eller sådan noget. Nærmest 01, tror jeg. Ja, så det er derfor, jeg faktisk lige opdaterer nu. Men jeg tænker egentlig, at vi vil vise jer rundt i vores lille crib de næste 2 måneder. Så først, der har vi her, hvor man kommer ind. Man kommer ind her, og så har vi vores lille dør. 1C. Vil du være house tour master? Hello. Welcome. Så her har vi entréen med et spejl og en lille vasketøjskur. Det er her, vi gemmer vores vasketøj, faktisk. Men ellers er der ikke så meget i gang. Og så har vi køkkenet til højre først. Det er så til venstre. Der er meget småt, så det er lidt svært at sådan gå der. Vi har lige en pose hængende til tørre her, og brød, der, der blev lidt vådt. Det er så meget tørre brød, det her. Og så har vi vores køleskab. Meget tomme køleskab. Vi har lige været nede og handle ind her for nogle timer siden. Men det var ikke så meget, vi fik handlet ind. Nej, vi har også en vaskemaskine. Virkelig dejligt. Ja. Så har vi første værelse. Mit værelse. Ja, der er ikke så meget at sige. Det er sådan rimelig standard. Ja. Yeah. Så har vi til venstre toilettet. Med bad. En lille fin spejl. Det er ret cute, synes jeg. Har en bad her. Og normalt så skulle man hænge håndklæderne her. Men vi har fundet på en smart løsning. Og taget de her fra køkkenet af. Så vi kan hænge vores håndklæder der. Så har vi jo dit værelse. Ja, ikke lige så rydeligt. Jeg gad ikke lige ræse sengen så pæn, for jeg skal sove i den igen i aften, men Det skal jeg ikke åbenbart. Nej, men jeg synes, det er så åndssvagt at bruge så lang tid på at ræse en seng. Nå, ja, og så har vi flotte bord her. Altanas. Uhuh. Ud til gaden. Meget lille altan. Vi har så et bord her, man kan slå op, hvis man har lyst til det, ikke? Men man kan jo ligesom ikke komme forbi her. Oj. Men ja. Så har vi vores gade her. Og tv, hvor der er Netflix. Sygt luksus. Fik du det egentlig til at virke? Ja. Har vi en lille stue. Ja. Rigtig pæn. Ja. Faktisk. Very cute. Det er sådan lidt Paris vibes. Ja, så det var i hvert fald en lille house tour. Og nu der har vi egentlig bare gjort os klar, fordi vi skal ud og se lidt, hvor vi bor. Vi har jo ikke set så meget, vi har bare lige været nede og handle ind i dag. Og når vi så kom tilbage, så kunne vi ikke komme ind i vores lejlighed igen. Så det var lidt fucked, og vi var sådan, okay, det gik fint i går. Er det nu, vi bliver skabet, eller hvad sker der? Men ja, vi kom så ind, efter vi havde fået kontakt til dem, der har udlejet det, heldigvis. Men vi sad alligevel udenfor i sådan noget. I hvert fald en halv time, tror jeg. Jeg ved faktisk ikke, om jeg allerede har nævnt det, men vi har en veninde, der bor hernede, som har fødselsdag på søndag, så vi skal også lige ud og købe en gave til hende. Vi tænkte, at det ville være lidt sjovere at købe hernede, i stedet for at tage en med hjem fra Danmark af. Men ja, jeg tænkte, det kunne være meget sjovt for jer måske at se, hvordan første dag her i Spanien forløber, så jeg vil egentlig bare tage jer med på dagen i dag også. Så er vi sgu i Spanien. Ej, der er meget hyggeligt, hva'? Ja. Ej, jeg skal dø. Fuck, det er flot, det her. Så går vi her, og vi er på vej ned til vandet, fordi vi godt vil finde et sted at spise noget frokost. Og der er seriøst så hyggeligt, altså. Vi er lidt forelskede i det hus derinde, der gad vi godt bo. Jeg er sulten, faktisk. Ja. Fia har slet ikke spist noget mad, udover et par chips, da vi ikke kunne komme ind i lejligheden tidligere. Ja, og jeg har kun lige fået et skive brød med noget rigtig klamt ost. Det der rigtig tørre brød, vi viste tidligere, og så en klam svedig ost. Så det bliver godt forhåbentlig at kunne finde noget mad nede ved vandet. Nogle lækker tapas. Åh, oh, jeg har savnet tapas. Også mig. Jeg skal altså have blæksprutte og rejer.
Ja, jeg vil godt have patron peppers og aioli. Kroketter. Ej, ja, brød med aioli. Ej, det kan være, vi kan tage et billede i den her. Så vi kan godt tage billeder i ham deroppe. Kan man se vandet? Meget utydeligt dernede. Så har vi sat os et sted nede ved stranden, og vi har da lige gået 9.000 skridt for at finde et sted, der har tapas, fordi det hele det var enten italiensk eller engelske bar. Så ja, nu har vi fundet et eller andet sted her for lidt tørt brød. Meget tørt brød og koldt hvidvin. Og så har vi bestilt tapas. Vi sidder herud til vandet. Lidt random sted, men vi var bare så sultne begge to. Så har vi fået det første mad her. Patatas bravas. Med mellem. Så er der prawns. Mm. Dem glæder vi os til. Vil du lave en taste test? Er de gode? Ej, jeg glæder mig. Så er der mere food. Vi har muslinger, og vi har calamari. Det kan jeg ikke lide, så dem skal vi lige bytte rundt på. Det er min livret. Ja. Så har vi gjort os ready, Eddie. Here's the fit. Vodka Red Bull. Vi siger hej til vloggen. Vi har den helt gode One Direction bangers. Skål. Det var vi enige. Er vi klar? Så vi er færdige nu. Men jeg gør os klar. Ja. Så det vi skal, det er, at vi skal til Fungiola, han til vores veninde, der har været her i 2 måneder. Så skal vi på en eller anden London bar. Ja, vi skal først være der med en time, så vi skal faktisk ikke bestille. Skal vi sætte os ud på altanen? Ja. Så synes jeg faktisk, vi skal. Så, men fylder is til toppen. Se. Vil du have noget mod for den her? Jeg har aldrig smagt den, jeg ved ikke, hvad det er. Ej, jeg elsker jo Monster. Det smager bare godt. Fy for f***. Sådan her samtaler, tror jeg, er meget ligegyldigt for den her vlog. Au, du kan ikke spise mig. Altså, er hun okay, tænkte jeg på. Det er slet ikke. Så klokken den er 8:15, og vi skal mødes med pigerne her snart, så vi tænker egentlig bare, måske lige at sidde lidt ude på altanen og hygge, og så tager vi ellers bare afsted ind mod Fungiola. Og så afslutter jeg vloggen, og jeg håber egentlig bare super meget, I har nyttet at se med, og så ses vi i min næste video.